Men Laura, hvad skal vi lave i dag? I dag skal vi lave biksemad, og nu skal vi skrælle kartofler. Hvad så nu, Laura? Nu har vi skrælt kartoflerne. Nu skal vi hakke dem. Hvad skal vi så nu? Vi skal kød ud. Og det har vi der. Okay. Så er det bare i gang. Værsgo. Gå i gang. Her har Laura så sat kødet op i. Og sådan ser det ud. Nå, så må vi. Nu skal vi til at... Det er bord, nu er vi færdige. Det bliver meget fint. Og det er min pligt. Det er en af dine pligter, ja. Men hvad med det her? Den er jo færdig, biksemanden. Vi har også lavet lidt ekstra her ved siden af. Noget kød med noget bacon rundt om og nogle pølser. Og selvfølgelig lidt pasta. Og så lidt grønt. Nu vil Laura det bord, og hun vil gøre det så hurtigt som aldrig før. Det får jeg se.